Jeg har en stor fornøjelse at kunne præsentere Anja Vejle, som er medlem af bestyrelsen i Center for Esoterisk Astrologi og socialpædagog og fremragende esoterisk astrolog, som har udviklet nogle helt nye spændende sammenhæng mellem Martineo-metoden og pædagogik og astrologi og esoterisk astrologi, som vi nu vil få demonstreret i det her meget spændende og enestående foredrag, der nu forestår. Tak. Tak. Det er jo sådan, at børn, de har jo ikke lært endnu at give udtryk for deres følelser og tanker. Så vi får en hjælp ved astrologien til sådan set at se ind i deres indre univers. Hvad er det, der rører sig inde i dem? Og til på den måde at kunne forstå vores børn bedre. På den måde der får vi også et redskab til at kunne hjælpe vores børn med de karmiske udfordringer, de måtte have i deres liv. Og vi får måske også et redskab til at hjælpe dem med hurtigere i livet og finde deres tjenestearbejde. Men selvfølgelig, når vi arbejder med børn, så er det jo små mennesker, som stadigvæk er i knop. Og det kræver meget stor nænsomhed, respekt og ydmyghed, nysgerrighed over for de her små mennesker, de egentlig kan udvikle sig til, udfolde sig til. Jeg tænker lidt på dem som valmuer, ikke også? De lyser op, men plukker vi dem, så mister de meget nemt deres kronblade. Astrologien er jo meget abstrakt, og derfor har jeg fundet det rigtig brugbart at kombinere det med Martineo-metoden, som er en meget, meget praktisk, konkret metode, pædagogisk metode. Og det jeg vil gøre i det her foredrag, det er så give en kort indføring i Martineo. Og så vil jeg vise 3 cases, hvor jeg arbejder med 3 piger, og så kombinere Martineo med astrologien. Martineo, det betyder af egen kraft, og det er en metode, som blev udviklet af en hollandsk kvinde ved navn Maria Arts sidst i 70'erne. Det er en metode, hvor man går ind, og så videofilmer man en interaktionssituation mellem forældre og børn. Det kan også være pædagog og børn, lærer og børn. Faktisk bruger man også Martineo på plejehjem. Så det kan sådan set være alle mulige interaktionssituationer. Det kan også være for eksempel ægteskab, hvor der er problemer, så kan man filme det og se, hvad er det lige, der sker her. For det, der sker, når man filmer, det er, at man sådan set hæver sig op over det øjeblik, man sidder i. Og derved så kommer man lidt væk fra alle de følelser og tanker, man har i øjeblikket. Så Martineo-metoden har egentlig det til fælles med astrologien, at man hæver sig op over det, man lige står i her personligt. Så når Martineo-terapeuten har filmet den her situation, så går hun hjem og laver en professionel diagnose ud fra det videoklip. Og ud fra den diagnose, så ser man så, hvad er det barnet kan, og hvad har barnet brug for at lære. Hvad kan forældrene, og hvad har forældrene brug for at lære, for at støtte barnet i det, barnet har brug for at lære. Og så på den måde, så bygger vi på det, som børnene og forældrene, de kan i forvejen. Og så bygger vi trin for trin videre. Når man så har lavet den her professionelle diagnose, så går man tilbage til forældrene og viser det klip, hvor forældrene rent faktisk understøtter. Man viser altså det positive. Man viser kun det positive, der hvor de støtter deres børn. Det vil sige, Martineo er egen kraft. De kan det jo godt. De skal bare blive bevidste om det. Og så når de ser, jamen jeg kan det godt. Wow, jeg er en god mor. Det er man jo meget. Hvis der er problemer med ens børn, så føler man jo ens selv, der ikke er god nok som forældre. Ikke? Men at man faktisk kan det her, man skal bare gøre noget mere af det. I professionelle sammenhæng kan man godt indimellem gå ind og sige noget, der måske ikke er helt positivt, for det må de professionelle kunne klare, ikke? Også som pædagoger. Nogle gange kan det være rigtig svært at finde noget positivt faktisk, hvis det er nogle forældre, der kun har deres egen dagsorden i hovedet, eller vi kan komme ud for mange situationer.
Men som regel kan man finde et lille klip. Maria Arts, hun siger, a good face. Bare mor, hun måske lige kigger op, viser et smilende, åbent ansigt. Så er det det, man viser. Prøv at se, hvad det gør ved dit barn, det her, når du gør sådan. Gør noget mere af det. Og så arbejder vi trin for trin videre. Okay. Maria Arts, hun opstillede nogle principper. Og der har jeg så udvalgt nogle af dem. Det er sådan 9, jeg lige prøver kort vil gennemgå her. Så er både farve af tyrens rolige, stabile, nogle gange hidsige gemyt, ikke, som vil have tryghed og faste rammer. Og af tvillingen, som er restløs, fleksibel, bevægelig, nysgerrig. Og det er jo selvfølgelig også afspejlet i kvadratet fra Saturn op til månen. Stort behov for tryghed, men samtidig en opposition fra månen ned til Uranus. Stort behov for frihed. Så har hun jo, som jeg også kan se, storkorset fra månen til ascendanten, til Neptun og op til Saturn. Som jo er noget af temmelig udfordrende at have i sit horoskop. Det kan give en følelse af magtesløshed, håbløshed og en kæmpende holdning. Det er faste tegn, en modstand mod indtryk udefra. Og så prøv at se relationshoroskopet mellem mor. Men der kan vi se, der er Merkur heroppe på MC. Det vil sige, et væsentligt formål med kommunikation, med relationen, det er i hvert fald at kommunikere. Ja. Jeg vil bare spørge, er det komposit, du har brugt? Er det ikke relation, Jan? Hvor er du henne? Det er relation. Det er relation. Ja. Ja. Og det at bringe noget fælles træde ind, det kan se månen og Venus er her i konjunktion med Merkur og MC. Det kan være noget kreativt, noget kunstnerisk. Og det bekræfter mor også, at når de er sammen omkring noget kreativt, jamen, så går det lidt nemmere. Det er der også mulighed for her med Neptun op til Mars. De kan arbejde kreativt, kunstnerisk sammen. Men det er ikke noget nemt forhold. Nu er det desværre sådan, at det her program her, det viser ikke aspekter til akserne. Men det er altså også i det her horoskop et storkors, som går fra Mars til ascendanten, til Pluto og over til Jupiter. Det vil altså sige, at der er også tale om konkurrence og magtkampe i det her forhold. Og noget andet, som vi som forældre kan gøre, det er at sætte ord på det svære. Det bruger vi igen Merkur, ikke også? I tarot, der er Merkur afbildet som magikeren. Det vi gør, når vi går ind og sætter ord på det svære, det er faktisk, at noget af det svære mister sin kraft. At man tør snakke om det svære, det giver en forløsning, ikke også? Så på den måde, der tror og håber jeg på, at vi ved at bruge sproget og ordene, altså at aspekterne ligesom kan blive forvandlet på en måde, så børnene kan arbejde med dem på en dybere niveau. Altså så de ikke måske skal som 40-årige sidde og finde ud af, jamen, det var også fordi min mor altid var stresset, at jeg har det sådan nu, ikke også? Men se, okay, hvad repræsenterer månen i en dybere betydning, en karmisk betydning osv. Ikke også? Så vi kan speede vores udvikling lidt op her på jorden. Og så vi kan hjælpe vores børn med at folde sig ud og blive det, de måske skal blive.